Lukas Andersen får lov til at sparke direkte. Måske lige lidt for svær vinkel herfra. Tror han gør et forsøg, Lukas Andersen. Det gør han der. Ja, den er der! Lukas Andersen sender OB direkte på pokalfinalekurs. Den fortabte søn. Ja, det er altså lidt en svær vinkel. Han skal sparke helt perfekt over muren. Og så skal den dykke rimelig hurtigt. Det gør den også forbi Nikolaj Larsen. Bedre kan man altså ikke gøre det på et frispark fra den her position. Fremragende mål af Lukas Andersen. Er en af de bedste frisparkskyttere i dansk fodbold, men ikke meget vi har set til det. På det seneste et mål har han lavet for OB i den her Superliga-sæson. Altså Erling Haalands jubelscene.